I en branche, der handler om at forbruge mere og mere og helst i lag på lag, kan det nemt ende med hudplejerutiner, der tager en del tid, eller som måske giver dig en del dårlig samvittighed over ikke at have tid nok. Men god hudpleje behøver ikke at tage lang tid, og gode resultater kommer langt fra af lag på lag. Faktisk så er vores råd lidt, men effektivt, og at lade huden gøre arbejdet selv. I iveren efter at få huden til at makke ret, for eksempel få færre rynker eller være mere fast, så bliver der meget sjældent plads til, at huden bare kan være sig selv. Din hud fornyer sig hele tiden. Hele tiden. Og hvis vi kigger et lag dybere, så kan vi se, at vævet hele tiden producerer nye celler. Celler, der skubbes op mod overfladen af de nye celler, der produceres nedenunder. For heroppe at indgå i hudens naturlige beskyttelsesbarriere. Vi kan tænke på beskyttelsesbarrieren som taget på et hus med tagplader. De skal helst ligge rigtigt og være intakte og modstandsdygtige, ellers så siver der ting ned, der ikke hører til. Hele den proces, den klarer huden selv, hvis den altså får lov. For alt for meget og forkert og for aktiv hudpleje kan ødelægge barrieren. Vi er på hudens side. Ved at samarbejde med huden ved at give plads til dens egne funktioner og ved at give huden lov til at være sig selv. Vi ved af erfaring, at du kan komme langt ved at gøre mindre. Og det gør du ved at samarbejde med huden, give plads til dens egne funktioner og give huden lov til at være sig selv. Det er en af grundene til, at vi på det stærkeste anbefaler kun at bruge få produkter. Vi kalder det one layer, altså et lag hudpleje for at signalere, at du ikke skal bruge mange produkter. Vores one layer hudplejerutine respekterer hudens mikrobiom og understøtter hudens naturlige balance. Med færre produkter er der mindre risiko for at bringe ubalance i hudens naturlige mikrobiom. Du undgår overstimulering af huden, og du sikrer, at huden kan ånde. Ved at gøre mindre med mere af det rigtige, har du skøn, pæn og sund hud i sigte.